Vi skal prøve at se lidt på integraler og hvad man eller hvordan man egentlig arbejder med dem. Og et integrale, det er som udgangspunkt, hvis man prøver at tegne en funktion. Lave lige et koordinatsystem her. Så kan man have en funktion, vi kan bare kalde den fx, som ligger her og ændrer sig på en eller anden måde. Og det integrale så kan fortælle os noget om. Kan bruge integraler til. Det er at bestemme, hvor stor er arealet under den her kurve, der er beskrevet ved hjælp af funktionen. Altså areal mellem kurven herovre, der er beskrevet ved fx, og så ned til x-aksen. Hvor stort er det areal? Og det er nogle gange rigtig praktisk at vide, fordi man kan beskrive nogle ting lettere som den her funktion og andre ting. Er så beskrevet af det areal, der ligger her nedenunder. Så det er lidt det, vi skal se på med de her integraler. Og den måde, man typisk regner den på, eller som er grundlaget for, hvordan man regner på integralerne, det er, hvis jeg nu lige prøver at tegne funktionen op igen. Det var ikke helt den samme funktion. Men så siger man, okay, jeg kan ikke umiddelbart lave et udtryk for arealet under hele kurven på en gang. Men så laver jeg bare noget, der er lidt simplere. Det vil sige, at jeg tager mit stykke her, og så deler op i en masse små bidder. Sådan her. Sådan at hver bid har samme tykkelse. Det er jeg så ikke helt så god til at tegne. Og så regner vi med, at højden af den første, det er funktionsværdien i det her hjørne. Højden af den anden er funktionsværdien i det her hjørne. Og sådan kører man hele vejen rundt. Og på den måde så kan man tælle arealet for hver af de her firkanter. Og så lægge det sammen. Og det vi så vælger at gøre, det er, at vi ender med at lave de her firkanter rigtig små. Så små vi overhovedet kan forestille os. Og så at vi ender med, at arealet her bliver beskrevet af vores integral. Det burde være nogenlunde intuitivt, at jo mindre vores firkanter er, altså jo mindre tykkelse de har hernede, vi kan sige, at de har tykkelsen h, jo mindre h er, jo mere præcis vi vil følge vores kurve med de her kasser, og jo mere præcis vil vi også ramme det rigtige areal af funktionen. Så integralet, det er arealet under en funktion. Og vi kan lige prøve at skrive det op, sådan man vil gøre helt generelt. Man har et integraltegn først, så har man en nedre grænse, x low, og vi har en øvre grænse, x high, og så har vi den funktion, vi skal integrere op over. Og så skal vi lige have styr på, jamen hvad er det, vi integrerer med hensyn til. I det her tilfælde er det x, men man kan også godt forestille sig andre ting. Det kommer vi til at se på lidt senere. Men det her integral, det fortæller, at vi skal integrere fra xl op til xh. Og det er den her funktion, vi skal gøre det over. Og vi skal gøre det med hensyn til dx. Og hvis vi prøver at tegne det, så kan vi have vores normale x-akse her. Vi kan have vores funktion, der ligger og varierer med forskellige x-værdier. Og så skal vi så have bestemt de her
steder, hvor det er integraler skal gå over. Xl er den nedre grænse, og så xh er den øvre grænse. Og så det vi egentlig står tilbage med, det er at vi skal finde arealet af det område, der er begrænset af funktionen opad til, x-aksen nedad til, og så de to grænser herover. Så hele det skraverede område her. Og det findes der selvfølgelig en masse regneregler til. Vi kan også gøre det, gå ind i Matematica og bede Matematica om at finde integraler for os. I så fald skal vi se på den funktion, der hedder integrate. Og den tager som første argument den funktion, vi ser på. Jeg prøver bare at oversætte det udtryk herop til Matematica. Og så skal jeg fortælle det x, vi skal integrere med hensyn til. Og det gør vi ved at lave en værdi, og så den nedre og den øvre grænse. Sådan der. Og så vil Matematica så faktisk bestemme værdien af det her integrale over det område, hvor x løber fra xl op til xh. Og det er så også det, der svarer til arealet herovre. Godt. Regneteknisk så er der nogle detaljer ved hjælp af integralet, man kan have brug for, når man laver forskellige ting. Så vi laver lige lidt regneregler her. For det første så er et integral, det er lineært. Det vil sige, skal jeg integrere noget af en funktion af summen af to funktioner, altså f af x plus g af x. Og så skal jeg integrere over begge dele. Jeg sætter lige en masse parenteser, så vi er sikre på at få det hele med. Så er det præcis det samme, som hvis jeg først integrerede op over f af x. Og så derefter integrerede op over g af x. Og så lagde de to ting sammen. Så på den måde er det lineært. Det er også det samme, hvis vi har en konstant a gange vores funktion f af x, vi så integrerer. Så kan vi også tillade os at tage den her konstant a uden for integralet, så vi kun integrerer op over f af x dx. Og ved hjælp af de her måder, så kan man få lov til at omskrive nogle integraler til noget, der bliver lidt lettere at håndtere. Godt. Og jo, hvad kan man så bruge de her integraler til? Først og fremmest så er det noget med areal mellem kurver. Vi kan igen prøve at tegne to funktioner op. Vi kan have den f af x, der er sådan en parabel lignende ting. Og vi kan have g af x, som er en lidt anderledes udseende kurve. Og så kan vi bruge et integral til at bestemme, jamen, hvad er areal mellem de her to figur, eller areal afgrænset af de to funktioner her. Og det kan vi skrive på følgende måde. Vi ønsker at integrere op over det sted, hvor de starter med, og eller hvor de krydser hinanden til at starte med, altså xl. Og igen, og så kører vi op til xh. Det er så hele det her område. Og det vi mangler, det er så at finde ud af, jamen, hvis vi ser på en lille stump her, så skal vi finde ud af, jamen, hvad er højden af området her. Det kan vi se eller finde ved at tage g af x,
og så træk f af x fra. Fordi så på den her måde, så får vi højden af figuren ud, og så mangler vi at gange med dx, lidt ligesom for at få tykkelsen med, og så skal vi integrere op over det. Jeg skal lige have nogle parenteser med, for ellers så går det galt. Men det er så en måde at bestemme arealet på, og den skulle jeg egentlig meget gerne have set allerede i gymnasiet og være i stand til at bruge den. Man kan også bruge den til at se på andre ting, men det kommer vi lige til i en video bagefter.